Jamen, rigtig mange tak for indbydelsen. Det er jeg rigtig glad for, og jeg er også glad for det emne, jeg skal tale om, om islam, en udfordring. Fordi jeg synes, det er et meget vigtigt emne. Men må jeg lige først sige, at jeg er gift med en rigtig dejlig kone, Tone. Hun er lidt ude i byen nu. Men hun kom ned fra de norske fjelle og flyttede til København og giftede sig med en fattig arkitektstuderende. Og senere forlægger endnu fattigere uden løn og uden pension. Men ret produktiv. Vi fik 5 børn og 19 børnebørn. Og det er dem, jeg har. Ja. Og dem er vi meget stolte af og meget glade for. Vi har fået 3 til siden det billede her. Der er 2 til, et tvillingepar, og så er der en skøn gut på 1 år nu. Men lad mig lige se her. Yes. Jamen, det er rigtigt, som Stig han sagde, at jeg har selv fået rigtig meget igennem den karismatiske fornyelse. Min kone og jeg, vi blev begge to døbt med Helligånden i 70'erne, som Stig rigtig nok nævnte. Og det kom til at betyde en omvæltning i vores liv. Hvad siger jeg? Om det er bare, når du går. Nå, det er, ja. Jeg skal aldrig glemme den første gang, jeg selv blev mødt med den karismatiske fornyelse. Det var over 70, hvor der kom en gruppe fra Californien, Young Life, tror jeg, vi kaldte dem, 70 forskellige mennesker. De kom på lufthavnen, og så en ud til Bækkensgade, der havde om Solskirken nogle lokaler, og der skulle de have en introduktion, og de fik programmet at vide, hvad der skulle ske. Da de kom ud af bussen, så var vi meget sådan, det var en meget broget flok. Der var hippier, der var en luthersk præst, der var tykke, der var tynde, der var alle mulige typer af mennesker, og vi tænkte, høj, hvad er det, vi har kastet os ud i? Men så kom de ind og fik den her introduktion, og så spurgte Johannes Fasius, som ledte den her samling, så spurgte han, om ikke der var en, der havde en sang. Og så sang de en af de her kor, som vi sang så meget dengang. Jesus, Jesus, Jesus. Og da de havde sunget den, så var der en kvinde, der begyndte at synge i ånden højt. Og alle joinede med. Og der blev et brus og en lovsang, som jeg aldrig havde oplevet før. Jeg kom fra en evangelisk kirke, fra Kristent Fællesskab, brødreforsamling, som ikke var voldsomt åben for det karismatiske. Så det her, det var noget helt nyt for mig, og det var, jeg gjorde sådan ting, at de andre sagde, at det her, det er rigtigt. Og det blev en stor velsignelse. Jeg ved, at Alfred Lorentzen, som ledte en pinsekirke i København på den tid, han ligesom så det her besøg som begyndelsen til den karismatiske fornyelse i Danmark. Og som Stig også nævnte, så blev jeg bedt om at designe et hus i Knarbostræde, og min kone og jeg, vi flyttede ind og boede der i huset de første år af vores ægteskab. Og i det hus, der startede vi udfordringen. Johnny Nord, som også nogle af jer kender, havde været i Norge og set en avis, en gadeavis, der hed Udfordringer, så sagde han, at sådan en skal vi have i Danmark. Og det var vi meget ops på, og bad og fastede. Johannes, han er lidt mere sløv i optrækket, så han var lidt mere skeptisk. Men det endte med, at vi gik i gang og udgav den første avis sammen med Norge. Og det endte så med, at jeg på et tidspunkt kom til at stå. Jeg stod med ansvaret for begyndelsen, men på et tidspunkt så kom jeg til at stå med hele ansvaret. Det kom ud fra huset, ud fra unge kristne.
Og så var det, at vi kom i kontakt med blandt andet Michael Harry og Sven Bøjelsen og Stig Christensen og Michael Harry og Håkon Bøjelsen og Helge Pahus. Og det var en skøn tid. Der skete mange ting, og det var godt for udfordringen. Og jeg må sige, at jeg er rigtig glad for, at udfordringen har holdt den kontakt med det karismatiske. Og jeg er rigtig glad for, at det den store indsats, som Henry og bestyrelsen gør med hensyn til udfordringen. Ja, jamen der er sket mange skønne ting. Ikke? Jeg ved ikke, om jeg skal sige mere om det. Kan du fortælle en lille smule om forlaget, hvordan det er gået? Jo, altså, vi begyndte med udfordringen, og det var, altså, vi havde ingen penge. Vi vidste dårligt nok, hvordan man lavede layout og sådan nogle ting, men vi gik i krig og trykte den første 10.000 og næste 10.000 og 10.000. Og vi havde en kasser, og han var lidt fortvivlet, fordi vi vidste ikke, hvordan vi kunne få betalt regningerne, men det blev betalt, og så blev det en abonnementsavis, og det begyndte at køre så småt. Men så begyndte vi et forlag. Vi begyndte faktisk med plakater. Jeg så nogle plakater, nogle naturbilleder med nogle skriftsteder på, så tænkte jeg, at det må være noget, vi kan gøre i Danmark også. Fordi det var jo at lovprise Gud. Stor er din miskundhed her, og forskellige skriftsteder på nogle plakater. Og de gik forbavsende godt. Vi solgte, jeg kan huske, vi lavede 4 plakater først. Så lavede vi dem, så mens jeg sad og lavede lettersæt, så fandt jeg ud af, at vi kunne lave dem på tysk, på engelsk, på andre sprog. Og så fandt vi en god teknisk måde, vi kunne gøre det på. Og vi trykte så 2.000 svenske, 2.000 tyske, norske og engelske. Og så kan jeg huske, at der var en fra Darken i Stockholm, der ringede og spurgte, hvor mange plakater vi havde af de her 4. Vi havde 2.000 af hver på svensk. Dem tager jeg. Og så købte han hele baduljen. Og det var rigtig mange penge. Jeg kan huske, at vi kunne købe en bil dengang. Jeg fik ikke løn, men der var en sekretær, der fik løn først. Men det har så udviklet sig siden, og vi har lavet bøger, og vi har en børnebibel blandt andet, der er trykt i 6 millioner eksemplarer på omkring 100 sprog, knap 100 sprog. Og den trykkes stadig op, og der har vi rigtig mange andre bøger. På et tidspunkt så flyttede Tone og jeg til Hongkong. Det var egentlig bestyrelsen, der foreslog det. Og fordi vi arbejder meget med kinesiske trykker og med Hongkong. Og der var en vis bekymring for, om tingene kunne hænge sammen med os derude. Men så fik vi en ordre fra Brasilien på 2,9 millioner bøger. Det var 4 gange 10 40-fods containere. Så det var rigtig mange. De solgte dem igennem kioskerne. Det var en serie på 30 bind, som blev solgt hver uge. En bog, og så kunne man så komme og købe dem. Det her selskab, der købte den, de ejede også kioskerne. Så det var en fantastisk ordre. Og vi gav dem mulighed for at trykke det i Brasilien, vi kunne også trykke det i Hongkong. Så det var lidt spændende, hvilken pris vi kunne give dem. Men jeg gav dem en pris, som lå så højt, så Hongkong-kontoret kunne få ca. 8%, tror jeg det var, af det samlede beløb. Og det var noget med $20.000 om måneden. Så det var rigtig mange penge. Og det gjorde, at vi fik et stort overskud i Hongkong, og faktisk tjente en del penge på hele den virksomhed. Men vi arbejder stadigvæk med forlaget. Det er min søn, der har overtaget det. Jakob, den yngste. Og det går godt. Vi har skåret ned på personale, men vi har beholdt omsætningen og fortjenesten. Så det er vi meget taknemmelige for. Vi har lavet sådan en speciel konstruktion med et holdingselskab, som er meget gunstigt. Så jeg får et vist beløb om måneden, og,
og lever rigtig godt i øjeblikket. Så længe forlaget går godt, så går det godt, og Jakob får også en del af det. Så vil jeg gå over til det emne, som jeg sådan set skal tale om, og der har jeg lavet sådan en lille oversigt her. Jeg vil først fortælle om nogle personlige oplevelser, jeg har haft med islam. Så vil jeg anbefale nogle bøger, vi har udgivet om islam. Lidt om Nørrebro, muslimerne på Nørrebro, humanisme og kristendom, Koranens dilemma, Muhammed-tegningerne, hvorfor ondskaben vinder frem, lidt om Dietrich Bonhoeffer, citater fra Koranen om jihad, situationen i Nigeria og andre lande, de sataniske vers, afsløringer af islam, Ahmed Akkari, en stram udlændingepolitik, islam taler med to tunger, ghettoerne, parallelsamfundene, Libanon, islams strategi, Sverige, USA's universiteter, og så konklusion, og så anbefalinger, nogle af de bøger, jeg har lavet. Det er en lang, jeg håber, jeg når igennem, vi har god tid indtil videre. Ja, jeg håber, jeg kan holde jer vågne. Jeg har selvfølgelig mødt islam forskellige steder i verden, hvor når vi har rejst. Vi har rejst i rigtig mange lande, og som ung, der var jeg i Indien og arbejdede med mission, arbejdede med OM, og der fik jeg faktisk en vision for litteraturens betydning. Vi solgte bøger, vi havde friluftsmøder og gik rundt fra landsby til landsby. Jeg har oplevet en meget, meget skøn tid, og jeg gennemgik nogle bånd, som fortalte om mulighederne for litteratur. I ved, at kommunisterne, Lenin han sagde, giv mig de 26 soldater, som alfabetet er, så skal jeg besejre verden. Og det var jo ved at ske i Indien på den tid, der var kommunisterne meget aktive. Men på vej hjem fra Indien, der rejste jeg sammen med en hollænder, og der rejste vi igennem Afghanistan, Kabul. Det var en meget tung by. Kvinderne gik fuldstændig dækket til, og der var sådan en meget trykket atmosfære. Men så kom vi ind i en lille kristen gruppe. Det var nogle diplomater og nogle læger, der var for et dændehospital. De var i Afghanistan for at hjælpe og se, om hvad kunne de gøre for afghanerne. Jeg fik at vide, at der var kun 5 afghanere, der var kristne. Og de kunne ikke bo i Afghanistan. Hvis de boede i Afghanistan, så var deres liv i fare. Så de var i andre lande. Men den her gruppe, dem havde vi kontakt med. Jeg havde kontakt med dem efter, at jeg var kommet hjem. Og de samlede ind til en kirke. Jeg ved ikke, hvad det var, om det var presbyterianer eller hvad det var. Men jeg fik et billede af den kirke, de byggede i Kabul med et meget spids tårn. Men 2 år efter, så var den revet ned af muslimerne. De ville ikke have en kirke i et muslimsk land. Og jeg har også for eksempel en meget god ven i Malaysia. Malaysia går jo fra at være en af de lidt mere moderate lande. Det er sådan, at der er ca. 60%, der er muslimer. Så er der 30%, der er kinesisk talende, og mange af dem er kristne. Og så er der så 10%, der er alt muligt andet. Men det var forbudt ved lov at omvende en muslim til kristendom. Men det var ikke forbudt for muslimer at omvende kristne til islam. Og jeg snakkede med den her ven, som i øvrigt havde gået på bibelskole i Norge. Kan de ikke se, at det er uretfærdigt, at man må godt omvende nogen til at blive muslimer, man må ikke omvende nogen til det. Men så sagde han, det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, de kan se det. Og det selvfølgelig hænger sammen med viljen. De vil ikke se det. Vi har siden udgivet en børnebibel på malayen, altså på det malaysiske sprog, som
er det sprog, de fleste muslimer taler. Og de lykkedes med at trykke, de trykte selv derude, jeg tror, de trykte omkring 100.000. Men så på et tidspunkt, så blev det forbudt. De ville ikke have, at der blev missioneret blandt muslimer med en kristen børnebibel. Der var også et andet forlag i Lyon, som trykte nogle bøger i Malaysia. Så var der så en muslimsk ejer, der opdagede, at de trykte bibler. Så kasserede han det hele. Det ville han ikke. Han måtte så betale erstatning for det. Men jeg snakkede med en chauffør i Singapore engang. Vi sad og drøstede sammen. Han var muslim. Så sagde han til mig på et tidspunkt, jamen det er jo ikke sådan med to hellige mænd, Jesus og Muhammed. Så sagde jeg til ham, hør her, Muhammed var ikke nogen hellig mand. Han var kriger, han var voldsmand, han gjorde uhyggelige ting. Og vi snakkede så frem og tilbage. En af mine svigerdøtre, mor, blev gift med en muslim i 60'erne fra Algier. Og de var gift i 8 år, fik 3 børn, og de tog tit til Algier på sommerferie og besøgte hans familie. Men efter de 8 år, så tog de afsted igen, og så da de kom derned, så sagde han, nu skal vi ikke hjem til Danmark mere. Du skal blive her, og du skal dø i Algier. Og de 3 børn kom i muslimsk skole og gammeldags metoder med spansprøver og så ting og sager. Men hun prøvede alt, hvad hun kunne. Hun kontaktede den danske ambassade over 100 gange, sagde hun. Og hun kontaktede også et dansk skib, der lå til i havnen. Men det var ikke muligt at rejse med hendes børn. Familien passede på, at hun aldrig var alene i byen sammen med sine børn. Men så på et tidspunkt, så finder han ud af, at de skal tage til Frankrig, og så er det 2 år i Frankrig, og der får hun så en lejlighed til at tage til Danmark med de 3 børn, og de er så adskilt i dag. Han er så gift igen og har 5 børn med hinanden. Men han ville ikke have, at hun gik i kirke. De gik i kirke en gang imellem i Danmark. Det ville hun ikke have. I Algier, der tog han hendes bibel og rev stykker. Helt tilfældigt, så finder hun en bibel i en boghandel, en dansk bibel i Algier. Og den har hun så, den gemte hun så. Men det er bare for at fortælle lidt om, at muslimer i den tredje verden, eller rundt omkring, der hvor muslimerne har magten, der er der fred i islams hus. Der kæmper de ikke mere. Men hvis ikke de har magten eller flertallet, så er der krig i islams hus. Så er det muslimernes pligt at bekæmpe de regeringer eller øvrigheder eller autoriteter, der er over dem. Og det er ret vigtigt at forstå også i Europa. Fordi muslimerne kommer til Europa, og deres mål, det er at få magten eller få flertallet. Jeg holder rigtig meget af Brasilien. Brasilien er et meget broget land, hvor der er grupper af tyskere, der er grupper af japanere, der bor i visse områder, der er afrikanere, der er spansktalende osv. Der er mange forskellige. Og til synligheden er der ikke nogen, der ønsker at dominere andre grupper, men de arbejder godt sammen. Jeg synes, Brasilien er et skønt land i den sammenhæng. Men jeg går ikke ind for, jeg tror ikke, det er rigtigt, at vi skal have et multikulturelt samfund. Sverige besluttede i år 2000, at de ville arbejde på at få et multikulturelt samfund. Det tror jeg ikke rigtigt. Jeg tror, at Danmark skal være for danskere, og Frankrig skal være for franskmænd osv. Jeg tror, at Gud har givet os grænser, som vi skal holde os inden for. Jeg tror ikke,
at Europa skal være et grænseløst samfund, selvom EU måske arbejder i den retning. Jeg tror ikke, det er rigtigt. Jeg tror ikke, det er Guds vilje. Så har jeg lovet Henry, jeg vil godt give anbefale to bøger. Den ene er Islam og terrorisme af Mark Gabriel. Det er en meget god bog, som jeg meget vil anbefale at læse. Han er imam, han er professor i islamisk historie og rejser rundt i hele Mellemøsten og underviser i islamisk historie. Men på et tidspunkt så opdager han, at der er rigtig mange modsigelser i Koranen. En sted står der, at du må gerne bære, eller du skal have tørklæde på et andet sted. Du behøver ikke have tørklæde. Et, du må gerne drikke vin. Du behøver ikke, eller du må ikke drikke vin. Du skal vise kærlighed til alle mennesker et andet sted. Du skal slå de vantro ihjel. Der var rigtig mange modsætninger. Og der siger han i bogen, ja, altså så skete der det, at han fortalte det til et professorkollegie, nogle af dem, han arbejdede sammen med. Og det blev rigtig vrede på ham, og smed ham ud af universitetet. Og næste morgen, så blev han arresteret og kom i fængsel, i et torturfængsel. I kan læse om det i bogen. Og han blev tortureret på det groveste, og han forstod ingenting. Så til sidst lykkedes det hans familie, som er hans bror især er meget velstående, at få ham købt fri og ud af fængslet. Men han fatter ikke, hvad det er, der er sket. Og så går han har meget hovedpiner på apoteket og køber medicin der. Og så er der en apoteker, en kvinde, der giver ham en bibel. Og den læser han dag og nat. Og den overbeviser ham om, at det er Jesus, der er herre. Det er Jesus, der er hans frelser. Og det siger han til sin far, som tager en pistol op og skyder efter ham. Så må han flygte, og han flygter til Afrika, til Sydafrika, og til sidst så ender han i USA. Men han nævner et meget vigtigt princip, som går ud på, at de første åbenbaringer, såkaldte åbenbaringer, som Muhammed fik, de bliver negligeret i forhold til de sidste åbenbaringer. Det er de sidste åbenbaringer, der gælder. Det ved alle muslimer. Så når en muslim i fjernsynet eller andet siger, jamen, der er ingen tvang i religionen, så er det en af de første. Da Muhammed var i Mekka, der prøvede han at tale om kærlighed og forsoning, men der var ingen, der ville tro på ham. Han fik under 100 tilhængere, mens han var i Mekka. Så flygtede han til Medina, og så begyndte tingene at ske. Men det er et vigtigt princip at forstå det, at der er mange vers, især der taler om kærlighed og forsoning og i Koranen, som ikke gælder. Koranen er en samling, hvor mennesker over 100 år efter, at Muhammed døde, har skrevet ned på små lapper og alle mulige forskellige ting, hvad de har hørt Muhammed sige. Muhammed var analfabet, han kunne ikke skrive. Og dem har man så samlet alle de her sådan, lapper, og så har man taget de korteste først, og de længste til sidst. Så der er ingen kronologisk orden i Koranen. Men så er der den anden bog, Søgte Allah fandt Jesus. Det er om to unge mennesker, der går så op i USA. Den ene er muslim, og den anden er kristen. Muslimen har en dejlig familie. Hans far er læge i den amerikanske hær. Og de trøfter så islam og kristendom. Og det ender så med, at muslimen han bliver omvendt og kommer til tro. En meget skøn, meget følsom bog, som jeg meget vil anbefale. Jeg kommer i en kirke på Nørrebro, og I hører sikkert lidt om Nørrebro her. Og det er jo en meget broget område. Jeg har været i demonstrationer, hvor vi nær var blevet overfaldet af både venstreorienterede og muslimer. Men der er mange demonstrationer på Nørrebro, og alle mulige forskellige art. For nogle tid siden så sad jeg med en lille gruppe muslimer. De havde taget stole frem, det var rigtig godt vejr, så vi sad og snakkede foran Nørrebro station. Og
Ja, den ene havde været i Danmark i 33 år. Han havde 5 børn, og de alle sammen var under uddannelse. 2, tror jeg, gik på gymnasiet. Så var der en anden, som havde været 27 år. Han kunne næsten ikke noget dansk. Men de havde det godt. De sad og hyggede sig. Og fik selvfølgelig kontanthjælp, eller hvad det nu hedder. De var begge to fra Libanon og var palæstinensiske araber. Men jeg synes, at Danmark behandler udlændinge rigtig godt, og i mange tilfælde alt for godt. Jeg ved ikke, om I ved det, men der er mange kvinder, som ikke må arbejde for deres mænd. Der findes en hjemmeside for muslimer, som man kan gå ind og kigge på, og så kan man gå ind og se, kan jeg som muslim arbejde for et firma, der transporterer svin? Svaret er nej. Kan jeg som muslim arbejde som kassedame i et supermarked, hvor man sælger vin og tobak og andre ting? Det kan du ikke. Men selvfølgelig er der nogen, der gør det, men der er også rigtig mange, som er svære at få i arbejde. Men vi kan opleve mange forskellige grupper på Nørrebro. En gang så jeg en gruppe, det var halvnøgne, eller mænd med nøgne overkrop, så gik de sådan her. Det var så en eller anden sekt, der demonstrerede på en eller anden måde. Det var noget underligt noget at se på. Men de får frihed til det. Jeg så en tv-udsendelse for et par dage siden. Det var så en journalist, der var i Indien, og han var så meget betaget af hinduismen, og det viste en elefantgud, som jeg kender, et menneske, som ligner en elefant, som de tilbad, som de kyssede og bøjede knæ for. Jeg synes, det var skræmmende, men han var så meget betaget af det. Han holdt det selvfølgelig på afstand. Jeg har også oplevet i Hongkong, vi boede i Hongkong i 5 år, og der var der tit, at man kunne se, når man gik ind i en butik, så var der et alter, og så var der stillet mad ind som til guderne. Men jeg synes, det er forfærdeligt, når man møder afgudsdyrkelse, møder mennesker, som tilbeder menneskeskabte guder. Og den almindelige humanistiske holdning, det er, nå ja, men det er deres sag, det må de selv om. Men det er ikke nogen kristen holdning, det er ikke en kærlig holdning. De mennesker er på vej imod fortabelse, og de ødelægger deres liv mange gange, helt konkret. Sådan er det også med muslimerne. Vi kan godt sige, nå ja, men de må have deres tro, og de må gøre. Men det er ikke en kristen holdning. Jeg synes, det er utroligt, at mange mennesker i dag, de ser sig selv som centrum i universet. De har udelukket Gud, fordi mennesket er blevet skabt gennem udvikling. Universet er også blevet skabt gennem udvikling. De udelukker Gud. Jeg synes, det er fantastisk, at vi små mennesker kan se os selv som herrer i universet. Jeg synes, det er fantastisk, at folk kan tænke sådan. Ikke? Men det tror jeg, at det er en del af den faldende natur, at mennesket i sine tanker kan svinge sig op til at gøre sig selv til herre over universet og alt det. Og når vi ved lidt om, hvor fantastisk stort universet er, det har I sikkert alle sammen prøvet, eller fået lidt indsigt i. Og så tro på, at mennesket er herre i universet. Det er jo sådan set humanismen, hvor man sætter mennesket øverst og udelukker Gud og udelukker sandheden. Men hvis man ser på det, Jesus sagde. Jesus han sagde, at vi skal elske vores fjender. Vi skal elske dem, der forfølger os. Vi skal gøre godt imod dem, der forfølger os. Men så samtidig, når Jesus taler til farisæerne, så bruger han meget stærke ord i øjleunger. I kalkede grave. Han bruger rigtig meget stærke ord, når han skal fortælle farisæerne, hvad der er sandt. De dyrkede mennesker, de søgte ære hos mennesker. Og
Jesus han så sandheden som vigtigere end at prøve at please eller prøve at tale farisæerne efter munden. Og det mener jeg også, det skal vi gøre som kristne. Der kom en rigtig god bog for et halvt år siden, tror jeg det er. En ny bog, som hedder Koranens Dilemma. Den er skrevet af Massoud og Per Helbo. De har en definition på, hvad islam er. De siger, at islam er en krigsherre fra det 600-tallets Arabien, som søgte magt, sex og rigdom. De viser rigtig mange eksempler på, hvordan Muhammed gør sig selv til Gud eller til Herre. Nogle gange så brøjer han i hovedet, og så får han en åbenbaring. Blandt andet, at han godt kan gifte sig med sin tjeners kone, fordi han har set hende halvnøgne på et tidspunkt. Og så får han så en åbenbaring, at Allah har sagt, at han kan godt gifte sig med hende. Og så må tjeneren så bøje sig. Men så er der mange eksempler på, hvordan han udnytter religionen for at skabe magt. Når han for eksempel siger, at en kriger, der dør i krig, får 70 jomfruer, når de kommer til himlen, så er det jo en måde at ligesom skabe nogle loyale krigere, og det fik han. Der var mange, der de første krige, hvor islam var involveret, de vandt nogle gange, selvom de var meget færre, fordi de var så loyale og ivrige. Jøder og kristne har altid betragtet islam som en afgudsdyrkelse og Muhammed som en falsk profet. Og det er han stadigvæk i dag. Selvom vi nu har oplevet, at islam kommer ind over den vestlige verden, og vi bliver konfronteret med muslimer. Jeg så en muslim i går tale om bønnekald. Jeg synes, det var forfærdeligt. Og jeg synes, det var endnu mere forfærdeligt at se de journalister og dem, der skulle interviewe. De anede intet om islam, og de anede intet om, eller hvad bønnekald er, og hvad de råber ud fra bønnetårnene. Ja, jeg har lavet en oversigt over Muhammeds liv, og den er godt nok lidt lang, men han blev født i år 570. Han rejste noget i Syrien blandt andet og andre lande. Hans onkel var kristen. Han blev gift med en ældre enke, Khadija, og så fik han sin første åbenbaring, første såkaldte åbenbaring. Han gik ud i en grotte. Han har sikkert hørt om hellige mænd og profeter, både i kristendom og jødedom. Og der gik han så ud i en grotte, og der beskriver han det som om, at han bliver presset ned tre gange, og så hører han en røst, der siger, rejs dig op og læs. Men det kan jeg ikke, siger han. Han kunne ikke læse. Og det sker så tre gange. Han er i tvivl om, det er en gudsåbenbaring, eller om det er Gud eller Satan. Så kommer han hjem til sin kone og sin onkel. De får ham så overbevist om, at det er englen Gabriel, der har åbenbart sig for ham. Men han får ganske få tilhængere. Han begynder at prædike i Mekka og får ganske få tilhængere. Han gifter sig på et tidspunkt med, ja, hans kone dør, og så derefter gifter han sig og får 14 koner. Selvom han har sagt, at muslimer kun må gifte sig med 4 koner. Han holder altså sig selv ude. De sataniske verden kommer jeg tilbage til. Men til sidst så må han flygte fra Mekka til Medina. Og da han gør det, så begynder han at bruge vold eller tvang. Han tvinger alle sine tilhængere til at tro på ham som profet. Og hvis ikke de gør det, så bliver de et hoved kortere. Han er meget voldsom over for
for dem, som ikke vil anerkende ham som profet. Der er en jødisk landsby, som ligger ikke så langt derfra, hvor han halshugger 600-800 af mændene i landsbyen, og han får hovederne bragt i nogle kurve til ham i Medina. I nogle af de vers, vi skal se senere, som står i Koranen, der siger han, at I skal være hårdere mod jeres modstandere, eller imod de vantro. Ja, Muhammed, han indtager til sidst Mekka, og til sidst så indtager han hele Arabien, og han forlanger, at der ikke må være nogen vantro i Arabien før sin død. Før sin død, så siger han også, jeg er blevet gjort sejrrig igennem terror. Altså han ligesom indikerer, at der er en, der har gjort ham sejrrig, og det har sket igennem terror. Det er ikke Israels Gud, det er ikke Abraham, Isak og Jakobs Gud, der har gjort ham sejrrig. Det er Guds modstander. Ja, der har vi nogle af de tegninger, som den arabiske verden faldt på maven over. Blandt andet det her med Muhammed med bomben i hovedet. Hvis ikke vi ønsker at blive underlagt islam, så må vi sætte os ind i, hvad islam er. Jeg har mange venner, som, nej, det er negativt, og det har jeg ikke lyst til. Ja, og det, jeg har heller ikke lyst til det for så vidt, men vi bliver nødt til at sætte os ind i, hvad står islam for, og hvad er deres mål, hvad vil de? Fordi det kommer vi til at beskæftige os med i Danmark i de næste generationer, hvis ikke Jesus tøver med at komme. Men det islam er for at blive. Det er ikke en modebevægelse som læderjakkerne eller besætterne, eller som vi har oplevet. Islam er for at blive. Og der er et ordsprog, der siger, ondskaben vinder frem, fordi mange gode mænd intet sagde eller intet gjorde. Vi må risikere vores gode navn og rygte. Vi må risikere at blive kaldt racister, eller islamofober, eller fremmedhader, eller hadtale. Det er sådan nogle udtryk, man bruger, når man ikke er enig med dem, der er kritiske over for islam. I har sikkert hørt om Dietrich Bonhoeffer, der kritiserede nazismen og blev likvideret før 2. verdenskrig, den blev slut. Men han siger her, tavshed i konfrontation med ondskab er i sig selv ondskab. Gud vil ikke holde os skyldfri. Ikke at tale er at tale. Ikke at handle er at handle. Jeg må sige, når jeg ser nazismens begyndelse og Hitlers opblomstring, så kom der et tidspunkt, hvor det ikke var muligt at gå imod nazisterne. Man kunne ikke tale, man kunne ikke, fordi så blev man sat i fængsel osv. Der kom et tidspunkt, hvor Hitler fik diktatorisk magt, og den brugte han, og han ledte så hele det tyske folk og hele verden ind i 2. verdenskrig. Men det tid kan også komme, når det gælder islam. Der arbejdes helt målbevidst på, at al kritik, man siger, at blasfemi skal straffes med døden. Men det er al kritik af islam, bliver forbudt. Og det er allerede begyndt. Facebook, du kan ikke sige hvad som helst. Du kan ikke kalde Muhammed en falsk profet, eller islam en afgudsdyrkelse. Der er et vist ting, du ikke kan i Facebook, så bliver det ikke sendt ud. Jeg ved ikke, om det bare er humanismen, eller om der er støtte til, som Facebook. Men jeg har sat nogle citater op her, som handler om jihad, som Muhammed har udtalt. Og alt det, som vi har, det er jo ting, vi har fra den muslimske verden. Det er jo ikke noget,
Det er jo ting, man kan finde i nogle biografier, eller i Koranen, eller i Hadith. Det er ikke noget, som nogen af os har fundet på. Men hvis man skal høre på, hvad muslimer i Danmark eller i den vestlige verden siger, så har de alle mulige søforklaringer på, hvad betyder jihad. Det er kamp mod dig selv og mod krig og mod synd i dit eget liv. Alt muligt. En af dem, jeg snakkede med på Nørrebro, han sagde, at jihad, det er kamp imod dem, der vil min familie ondt og sådan nogle ting. Altså, du finder alle mulige forklaringer. Men her der står, jihad kæmper mod enhver, som står i vejen for udbredelsen af islam. Eller bekæmper enhver, som nægter at blive en del af islam. De, der forkaster islam, skal dræbes. Men hvis de vender sig væk fra islam, så tag fat i dem og dræb dem overalt, hvor du finder dem. Det her, det er citater fra Koranen. Som så jeg kan se det, jihad, det er djævelens strategi. Det er en strategi, der siger, der giver dig en religiøs ret til at dræbe anderledes troende. Og det bliver praktiseret. I den vestlige verden, der vil de bortforklare det, men alle terrororganisationerne rundt om i verden, og det var der mange af, de forstår, hvad jihad betyder, og de praktiserer det. I Nigeria, der er den sydlige del af overvejende kristen. I den nordlige del, der er der flest muslimer. Og jihad, eller undskyld, at terrorgrupperne, Boko Haram og andre, de prøver at dræbe så mange kristne, som de kan. Brænde kirker af. Jeg ved ikke, om nogle af jer kender sikkert Tunde Bolanta. Han har en kirke, der ligger lidt inde i den nordlige del. Men han har fortalt, at man kan risikere i den nordlige del af Nigeria, at der kommer nogle grupper af muslimer, og så spørger de en person, om han er en kristen, eller han er muslim. Hvis han er en kristen, så kan de finde på at kaste benzin på ham og brænde ham af i levende. For os er det fuldstændig utroligt, at sådan noget kan ske. Men der er ingen tvivl om, at det er sandt. Så strategien i Nigeria, det er at få de kristne ud af den nordlige del, få dem til at flygte, og så få sharia-loven til at gælde i hele den nordlige del, og så indtage hele Nigeria. Vi kommer til at høre om Nigeria i de næste 5-10 år med drab og mord og terror. Det samme gælder andre steder. Der er for eksempel i Kashmir, som har et flertal af muslimer. Der vil de have, at Kashmir, en nordlig stat af Indien, skal tilhøre Pakistan, altså skal blive muslim. Og de vil kæmpe for det i mange år fremover. Så er der så det her sådan famøse, de sataniske vers. Det var sådan, at Muhammed, han ville gerne have, at hans frænder, der var i Mekka, at de accepterede islam og blev troende. Og så sagde de, jamen det vil vi godt, men så skal du også acceptere tre gudinder, som hedder Alat, Alusa og Manas, den tredje og den anden. Det er altså nogle vers fra Koranen. Og i det vers nedenunder, der siger Muhammed, eller der får han en åbenbaring og siger, at man kan håbe på disse guders forbøn. Senere så fortryder Muhammed de her vers og mener, at det var Satan, der talte igennem ham. Men det viser bare, at der er en voldelig dæmonens side af islam, som vi skal være opmærksom på, og som vi skal forstå. Den sorte sten i Mekka, den blev tilbedt før Muhammed blev født. Måneguden var ligeledes en afgud, før islam kom til verden. Det vil sige, at der er en blanding. Selvom islam jo har sagt, at der er kun én Gud, og Muhammed er hans profet.
vi har heldigvis haft en relativt stram udlændingepolitik i Danmark. Socialdemokraterne har ændret sin holdning. Jeg håber, at det er ægte. Jeg tror det. Vi har i hvert fald oplevet, at vi har bevaret en relativt stram indvandrerpolitik. Og det synes jeg er rigtig godt. Min kone og jeg, vi mødte et ægtepar på Oslobåden, sejlede en morgen tidlig ind gennem Oslofjorden. Han havde rejst meget, de har begge to rejst meget, han skrev børnebøger, og der fik en rigtig god snak. Så fortalte han, at de havde en rigtig god tyrkisk ven, som var fotograf, og så spurgte de ham på et tidspunkt, er tyrkerne ikke kede af, at de sikkert ikke kommer ind i EU? Ja, nej, overhovedet ikke. Om 50 år har vi alligevel overtaget hele Europa. Så det var hans drøm, og det var hans vision og hans mål. Og mange har det mål, men det er selvfølgelig de færreste, der udtaler det. Især ikke offentligt, hvis det er i fjernsynet. Ahmed Akkari, jeg håber, at nogle af jer har stiftet kendskab med ham. Han var den imam, der var leder, eller en af lederne af hele Muhammed-kritikken, eller Muhammed-tegningerne. Han har skrevet en bog. Han tog nogle delegationer med til den muslimske verden og fik hele den muslimske verden på den anden ende. Mange mennesker mistede livet på grund af de demonstrationer, der var imod Danmark og imod Muhammed-tegningerne. Han oplever et dobbeltspil i hele den her proces. Og til sidst så tager han afstand fra det. Han har skrevet en bog, som er meget god. Han virker meget ærlig. Jeg synes, den er meget god at læse. Han er lærer, uddannet lærer. Han bliver uddannet i Danmark. Han underviser på nogle af de muslimske friskoler. Og han fortæller, hvordan hver gang der kommer inspektion af skolerne, så er det et rent komediespil. Alt dårligt materiale, alt radikalt materiale bliver fjernet. Eleverne bliver fortalt, hvad de skal sige osv. Socialdemokraterne havde på et tidspunkt den tanke, at de ville nedlægge de muslimske friskoler. Det ville være en rigtig god idé. De er arnesteder for islamister. Det er der mange islamister bliver uddannet, og desværre klarer de sig rigtig dårligt. Men der er heldigvis kommet mange gode bøger i Danmark, og mange kritiske artikler ser vi. Nasser Kader er også et godt eksempel. Han har studeret teologi. Hans søn er blevet konfirmeret. Jeg vil tro, at han er en kristen, men jeg tør ikke sige det. Jeg har ikke hørt ham bekende det, fordi det er farligt. Hvis han bekender sig som en kristen, så er han slik i farme. Hvis han bekender, at han har konverteret. Sass Larsen synes jeg rigtig godt om, fordi han har sagt på et tidspunkt, at han synes, at vi skulle støtte Israel, i stedet for at støtte de palæstinensiske eller arabiske lande. Men vi skal bede om, at det flertal, der er i Folketinget for en stram udlændingepolitik, at den fortsætter. Islam taler med to tunger. Jeg har taget et enkelt lille eksempel med. Det er Londons muslimske borgmester, Sadiq Khan. Han vandt valget ved at han roste det multikulturelle samfund. Han roste de mange forskellige religioner, der var i London, og talte rigtig godt om det. Men han ved godt, at det øjeblik, islam får magten, så er der ikke noget, der hedder multikulturelt eller multireligiøst. Så er der kun islam, der gælder. Men han formår at overbevise mennesker om, at jamen, han er for det helt store. Ulla Terkelsen, jeg har klaget over det,
Men hun synes, at londonerne, de var rigtig gode, og de lyttede ikke til deres indre svinehund. Det er den opfattelse, mange journalister har af dem, der er kritisk over for islam. For mig at se har det intet med det at gøre. Det er at forstå, hvad er islam. Der er rigtig mange muslimer, der er specialister i at tale med to tunger. Ja, så er der en bog her, som jeg meget gerne vil anbefale. Det er en af de bedste bøger, jeg har læst om islam. Det er en norsk forfatter, Hege Storhaug. Hun skriver blandt andet om parallelsamfundene. Hun har besøgt Malmø, hun har besøgt Frankrig og England. Det er de samme principper, der gør sig gældende. Hun interviewer to ældre damer i Malmø, som har boet i Rosengården i hele deres liv. Men nu flytter de, fordi i begyndelsen, da muslimerne flyttede ind, der var de flinke og søde og rare. Nu oplever hun, at der bliver helt skrald ud ved hendes gadedør mindst en gang om ugen. Der bliver kastet sten om natten på hendes vinduer. Hun bliver chikaneret på alle mulige måder. Skolen er brændt ned, svømmehallen er brændt ned, børnehaven er brændt ned i området. Og man kan sige, jamen altså, hvorfor gør de det? Det er deres eget bedste. Men det er, fordi de vil have alt svensk indflydelse ud af det område. Når brandbilerne kommer, så kaster de sten ned for broer, så de må køre omveje. De vil ikke have nogen indblanding fra de svenske myndigheder, og de vil have svenskerne ud. De firmaer, der er i de områder, bliver bombet, eller skal betale dumme bøder, eller hvad det nu er. Men det er islams strategi, at skabe områder, som de styrer og som de kontrollerer, og så bruge det samtidig med, at de arbejder politisk på mange forskellige områder. Der kunne siges rigtig meget om det. Bomber og bilafbrændinger, terror og mord, men jeg bliver nødt til at gå videre. Brigitte Gabriel har skrevet flere bøger. Hun var teenager, levede i Libanon, hvor hun oplevede, at hendes landsby, fordi det var en kristen landsby, blev bombet igennem 7 år og blev truet af snigskytter. Og hun skriver, jamen altså, de har boet sammen med muslimer og kristne i Libanon i generationer, men så kommer borgerkrigen, og så kommer der en tid, hvor muslimerne får overtaget. I dag er der 60% muslimer i Libanon og 40% kristne. Og rigtig mange kristne er rejst væk fra Libanon, og det er sådan set meningen fra muslimernes side at få så mange kristne ud, og så komme ind og overtage. I dag er Hezbollah, som er en muslimsk milits, er større end den libanesiske hær. Så det er jo dem, der har magten. Og der er ingen tvivl om, at det på et tidspunkt vil buldre løs med hensyn til Israel. De har tusindvis af raketter i Libanon, som de kan bruge. Men det er også en rigtig god bog. Og hun advarer kraftigt imod at give islam magt. Så er der Sverige. Ja. Der kan sige rigtig meget om det, men for 20 år siden, der havde de svenske socialdemokrater et møde med Sveriges islamiske råd og det muslimske broderskab. Og der lavede man en aftale, at man skulle prøve at få så mange muslimer som muligt ind i det svenske storting. Man skulle prøve at få mange amtsborgmester i hele Sverige. Man skulle arbejde på at få en imamuddannelse, og man skulle arbejde på, at alle, der kritiserede udlændingen, skulle man undlade, eller skulle man sørge for, at ikke fik nogen offentlig støtte. Der var en hel række andre ting. Men lederen af det muslimske broderskab i Europa var med til det møde. Og der er ingen tvivl om, at han har sørget for, at der er kommet rigtig mange unge, rabiate muslimer til Sverige. Hvordan det kommer til at gå, det er svært at sige, men muslimernes mål, det er at overtage magten. Både at arbejde igennem politisk,
og også igennem terror og, og vold og undertrykkelse. Sverigedemokraterne bliver holdt helt udenfor i Sverige. Det er jo meget udemokratisk og forkert i min øjne. En af de sidste punkter, jeg er ved at være færdig, det er, at, at Saudi-Arabien og Qatar og en række andre muslimske lande, som har et meget broget forhold til objektivitet. Det er diktaturstater, som er uhederlige og som prøver at bestikke eller påvirke amerikanske universiteter. Og det lykkes rigtig godt. Siden 2012 har Qatar doneret $376 millioner til Carnegie Mellon University, $351 millioner til Georgetown. Det her er en rapport, der er udarbejdet af det amerikanske undervisningsministerium. Og man er selvfølgelig betænkelig ved det, fordi man ønsker at påvirke den amerikanske offentlighed, og det er så universiteterne. I kan sikkert huske, at Hitler havde den samme idé. Han startede Hitlerjugend, og på et tidspunkt var han den eneste, eller var Hitlerjugend den eneste ungdomsorganisation, der var tilladt. 90% af tyskerne, af tysk ungdom, var med i Hitlerjugend. Og, og de svor troskab til Hitler, og ja, vi ved, hvordan det er gået. Hvis Hitler havde begyndt at få unge i England, i Danmark, i alle andre lande til at bakke Hitler op, så havde krigen måske endt anderledes. Det skete heldigvis ikke i større omfang, men i dag der er muslimerne meget bevidste om, at de skal uddanne unge mennesker til at være tro imod islam. Open Doors fortæller, at i Jordan og i den mellemøstlige lande, der går de meget bevidst ind og prøver at opdrage unge mennesker til at være tro muslimer. I Palæstina, der ved I sikkert, hvordan at unge børn på alle skoleniveauer bliver opdraget til at lære, hvordan kan man slå jøder ihjel, hvordan kan man hade jøderne. Målet er at fremstille et falsk billede af islam som en fredens religion, jihad, det er kamp imod synd i det eget liv, og selvfølgelig, at Allah er Gud og Muhammed hans profet. Konklusionen. For mig at se, er der ingen tvivl om, at islams mål, det er at overtage magten i verden. Og man kan sige, at det er også kristendommens mål, hvis vi... Men problemet er, at islam bruger vold, terror og metoder, som ikke er tilladt. Og de vil bruge demokratiet til at forføre og undertrykke sandheden. Det muslimske broderskab har udarbejdet en 100-års plan for, hvordan de vil overtage USA. Det blev udarbejdet i 1990'erne, og blandt andet skulle de starte en hel række organisationer, velgørende organisationer, kulturforeninger og andre, som under neden støtter terrorisme, og nogle af dem er blevet afsløret. Men metoderne er at bruge terror og skabe og understøtte konflikter. Det tror jeg, at muslimerne er eksperter i. Og prøve at opgejle. Jeg tror for eksempel de gule veste, også Black Lives Matter. Jeg tror, der står mange muslimer bag, der prøver at få de konflikter til at blusse op. Her er en lille oversigt over nogle af de bøger, som jeg har læst, og som jeg har fået meget glæde af. Og det er vigtigt, at I tager jer tid til at læse og sætte jer ind i, hvad
hvad står islam for? Ellers var på en dag, så vil vi pludselig blive overrendt. Må Gud bevare Danmark fra islam, som dronningen beder, men må Gud bevare Danmark. Det her det er et billede, som har også været i udfordringen fra muslimer, der knæler ned ved Christiansborg Slot. Ja, men jeg siger tak for nu.